startområdet. Og så går vi i gang med noget præmieoverrækkelser. Lige nu er det store hunde, der løber, så små og mellem må meget gerne trække lidt tættere på, så tager vi lige nogle præmieoverrækkelser. Og vi starter med spring klasse 1, lille. Og der vil jeg gerne se Katrine Møller med Body, Lisbeth Bang med Vito, eller Vito, og Gitte Jørgensen med Cookie, Kirsten Hansen med Sille, og Svend Bang med Sofus.